Tobias, næste opgave, det hedder Hobro på udebane. Sidst vi spillede med Hobro, der blev det til en 4-2 sejr. Du spillede kampen, men for Hobro, hvordan husker du det opgør? Jeg husker, jeg var rigtig træt efter første halvleg. Og jeg husker, vi blev godt og grundigt skildret, kan man vist godt sige. Der viste Sif sig for sin allerbedste side. Så ja, det var ikke en så sjov kamp for mig, men det var forhåbentlig en sjov kamp for Silkeborg. Og så kommer du til at stå for dine tidligere holdkammerater. Hvordan bliver det? Det er fint. Jeg var der i 4 måneder. Super klub, super mennesker. Det er altid sjovt, men en fodboldkamp er en fodboldkamp. Så det er sådan der. Og så har defensiven været rigtig stærk her de første 4 kampe. I en helt ny konstellation har I kun lukket 1 mål ind. Hvad er det, der fungerer så godt? Jeg synes, man skal huske på, at defensiven starter op for den forreste mand, og det er tit det pres, der gør, at det muligvis ikke kommer så meget ned til os. Og så synes jeg, at vi har været gode til at afværge det, der har været, men det, igen, det skal fortsætte. Det er ikke nok, at det er 4 kampe. Man skal kunne være stabil over en hel sæson. Og nu ser det, vi er på rette spor, men der er stadig meget, der kan blive rigtig bedre, så vi skal fortsætte. Vi skal fortsætte som hold, og vi skal lægge lag på for hver kamp. Og så kender du Hobro-truppen særdeles godt. Er der nogen specielt, vi skal være opmærksom på lørdag? Jamen, Hobro, de har, som jeg har sagt før, det er aldrig et sjovt sted at komme og spille. Det er et godt hold. Man skal have stor respekt for, at de har ikke klaret sig, som de har håbet på, men de har en rigtig god truppe, og de har nogle rigtig, rigtig fine spillere på hver position. Så det er et hold, vi skal have respekt for, og det er et hold, vi stadig skal tørre at spille mod. Men vi skal ikke tro det her, det er bare 3 point, for det er et rigtig godt hold, og så er virkelig fysisk. Ja, hvad tror du, det bliver for en kamp? Men det er lidt svært at sige, synes jeg. Det kommer meget an på, hvad de gør, tænker jeg. Men igen, ja, det er en græsbane, og de er måske ikke verdens bedste, men vi skal stadig kunne spille, har vi vist før, at vi godt kan. Jeg tror, det bliver en rigtig fysisk kamp. Jeg tror jo gerne, de vil have det, at det skal være en fysisk kamp, så det skal vi undgå. Og kunne spille udenom dem og gøre, som vi er gode. Og vi har heldigvis så mange dygtige folk, der er så rigtig gode til at kunne spille udenom mændene. Så vi skal ind og gøre det samme, som vi har gjort, og som jeg sagde, vi skal lægge lag på for kamp for kamp. Ja, hvad er det, der skal lykkes for, at vi snupper på de 3 point på lørdag? Vi skal bare ud og spille vores spil. Og vi skal ud og spille som et hold, og spil med stor energi og stor glæde, og det er noget af det, jeg beundrer meget for de her mange af de her gutter herude, at de spiller med så stor glæde. Det er noget, man kan lære rigtig meget af. Så det skal vi gøre. Så skal vi ud og spille en fodboldkamp, og så skal vi vinde, så vi kan fortsætte. Men vi kommer ikke sovende til det. Det bliver en svær kamp.